Det vil jeg gerne. Jeg har trukket differentialregning, og jeg vil gerne redegøre for differentialkoefficienten. Differentialkoefficienten angiver en grafs stejlhed i et givet punkt. Så med andre ord, så findes tangentens hældning i punktet, hvormed man kan konkludere stigningstallet ved netop denne x-koordinat. En tangent er en ret linje, der berører en kurve i et punkt, og har samme hældning som kurven i netop dette punkt. Der gælder følgende for tangenthældningen, eller differentialkoefficienten. Hvis tangenthældning er positiv, så ved vi, at f af x er voksende. Og modsat hvis tangenthældningen er negativ, så ved vi, at f af x er aftagende. Og hvis det er, at tangenthældningen er 0, så betyder det, at vi har et ekstrema, som betyder, at vi enten har et maksimum eller minimum, eller der er en vendet tangent. Så vi kan benytte differentialregning til mange ting inden for matematik. Heriblandt bestemmelse af monotoniforhold og optimering. Der gælder også forskellige regneregler inden for differentialregning, når man skal differentiere. Og jeg vil gerne bevise et af de regneregler, som hedder f af x er lig med x i anden. Og det jeg gerne vil bevise, det er, at f af x er lig med x i anden er differentiabel i et hvert x0. Så differentialkoefficienten til den er f mærket af x0 er lig med x eller 2x0. Og det jeg gør til at starte med, det er, at jeg sætter den ind, så det kommer til at stå f af x minus f af x0 divideret med x minus x0. Så nu sætter jeg simpelthen bare x i anden ind på x's plads heroppe, så der kommer til at stå x i anden minus x0 i anden divideret med x minus x0. Okay. Den ryg vi har her vil jeg så gerne have omskrevet, og den kan jeg omskrive via den tredje kvadratsætning, som hedder a plus b gange a minus b er lig med a i anden minus b i anden. Den kan jeg så lave om, sådan, så der så kommer til at stå x plus x0 gange x minus x0 divideret med, og så tager vi den bare ind her igen, x minus x0. Så kan vi så se her, at der står x minus x0 og x minus x0, så de går så ud med hinanden. Sådan så vi tilbage har, der står x plus x0. Og så laver vi x'et om til x0, så der kommer til at stå x0 plus x0. Ja. Og så lader vi lader x gå mod x0, fordi at x er det samme som x0 i forklaring. Det var rigtigt, hvad du sagde før. Ja. Den går imod x0, så bliver x lavet om til x0. Det er derfor, de gjorde det. Nå, ja, vi lader x gå mod x0, fordi så bliver x0 lavet om til x. Nej, bliver x lavet om til x0. Ja. Så vi tilbage, så har vi f mærket af x0 lige med 2 x0, fordi vi har x0 plus x0. Og så til sidst, så fjerner vi bare x0, så der kommer til at stå f mærket af x er lige med 2x, fordi x0 bare er et vilkårligt tal. Hvis vi skal prøve at anvende den her regneregel i et stykke, vi kan få, så kunne jeg skrive en funktion op, som for eksempel kunne hedde f af x
af limet. x2 vil så være klart at skrive plus, skrive 3x plus x i 8. minus 7. Så har vi så forskellige regneregler, vi kan bruge til at regne den her ud. Og så nedenunder, så har vi så vores differeret, som så bliver til f mærket af x. Og så bruger vi den her regneregel, som hedder, at når x i a bliver så til ax opløftet i a minus 1. Så der kommer til at stå 2x, og så opløftet i 2 minus 1, så bare 1, men det behøver vi ikke at skrive. Og så har vi 3x, og den regneregel, den hedder ax går til a. Så der kommer kun til at stå 3. Og så har vi så samme regneregel igen, hvor der står x opløftet i 8. Så vi skriver 8x opløftet i 8 minus 1, så er x opløftet i 7. Sidst så har vi en konstant, og regnereglen for den der er k mod 0. Så det skriver vi ikke noget. Og det var det, jeg havde at sige. Tak for jer.